Hvad så altså, og velkommen til min kanal. Mit navn er som altid Sigels, og I er som altid min Freds. Grunden til, at jeg sidder lige her og nu, det er sådan set bare fordi, at ja, jeg laver en intro til den her video, hvor jeg træner sammen med min rigtig, rigtig gode ven, Johan. Så jeg håber egentlig bare, at I kan lide videoen, og så ja, tjek nu ud. Det er en træningsvideo, som det plejer at være jo, så men det så plejer jeg at tage godt imod. Så tak til Freja. Ja, hendes kanal kommer til at stå her. Som er den nyeste subscriber. Tusind tak for det. Gerne sig til alle jeres venner. Gå ind og subscribe. Det er den eneste måde, kanalen vokser på. Det er den eneste måde, der kommer rigtig mange videoer på. Så god video. Walking alone, the streets are empty. The only thing I can see is my own silhouette. I'm getting stronger, step by step. The clock is ticking, but there's no time for regrets. I've been flying from town to town, from London to Taiwan. I've been all around the globe, trying to protect your soul. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. We are heroes tonight. We will fly above the sky. We are heroes tonight. Yeah. Town, from London to Taiwan, I've been all around the globe trying to protect your soul. Yes, altså, jeg når ikke lige at få fortalt det, men når vi kører den her, har vi sat sædet ned, sådan så det går mere i det øvre bryst og i skuldrene. Corner of the room, not ready to resume.
færdig med en super fed træning sammen med mesteren der, Johan. En af mine rigtig gode kammerater, som jeg egentlig ikke har set i så lang tid, men, men det er super dejligt at se ham igen, og fedt at træne med ham. Så jeg håber egentlig bare, I nåede videoen, og så husk at like og alt det der. Husk at så. Præcis. Det er super vigtigt. Vi runder snart de 200, vi er på 160, vi mangler kun 40 subscribers. Skal I være en del af The Fritz, så skynd jer ned og subscribe. Og så har jeg fortalt jer, at jeg spilder simpelthen 1000 kroner for jeres skyld på dumme ting på nettet, Wish, på Amazon og alle sådan nogle underlige hjemmesider, kun for jeres skyld, når vi runder de 200 subs. Så gå ned og subscribe, like, skriv en kommentar, hvad I synes, jeg skal prøve. Jeg mangler stadigvæk spørgsmål til en Q&A, så skynd jer ned og skriv en masse spørgsmål. I kan også, ja, for den sags skyld, skrive ind på min Instagram, den kommer op her. Johan kommer op herover. Så bare, ja, bliv en del af The Fritz, og så ses vi i den næste video. Her der kommer altså lige hurtigt en lille ændring. Det, videoen her er lavet inden jeg fandt ud af, at Freja hun rent faktisk subscribede. Så det er kun derfor, jeg siger 160.